Hej, det er Ditte, og jeg er kommet til Guldborg, som ligger på Lolland Falster i dag, hvor jeg skal rense huse og stalle. Så jeg håber, I synes, det er sjovt at følge med. Så, hvad er det, der gør, at jeg skal være her i dag og hjælpe jer? Det, der gør, at vi har sendt bud efter dig i dag, det er fordi, at vi har sjov og ballade inde i vores hus. Mm-hmm. Og vi har hele tiden haft en, som tænder og slukker for lysene derinde. Og min kære mand, som er meget, det findes ikke, har også haft en rigtig god forklaring på det. Lige indtil den nat, hvor han stort set blev jagtet rundt i hele huset for at tænde og slukke, eller ikke tænde, slukke og slukke og slukke. Og det er selv på de fysiske kontakter. Så han har aldrig sagt mere om det. Min søn er stort set lige sådan. Og min søn og min svigerdatter skulle passe gården. Og de tror heller ikke på det. Men det korte og det lange, det er, at de endte med at sove over i rytterstuen. De ville simpelthen ikke sove inde i huset. Og der havde de været inde og slukke op til flere gange. Det, der gjorde udslaget for, at vi har sendt bud efter Ditte, det er, at vi har fået en, som ganske enkelt jagter vores lille hund. Og der sætter jeg grænsen. Den hund? Ja. Den her hund. Hvordan oplever I, at han jagter ham? Altså, vi havde jeg havde gjort orden op på vores loft, og der havde jeg fysisk fjernet nogle ting. Og natten efter det, der havde jeg simpelthen stort set slåskamp inde i huset. Både mellem hunde, men også efter katte, som jeg lukkede ud og ind og ud og ind, og de slog, så det bragede. Der kommer dårlig energi, der påvirker dem. Ja. Og hunden ville overhovedet ikke ind. Jeg måtte ud og hente ham flere gange. Og så var der ro i en 14 dages tid. Og så det ud som om, at der var en, der stod og legede med ham. Hvor han simpelthen hoppede op og snappede efter sig selv, og rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Ja, det er dejligt. Og så lige pludselig så det ud som om, han fik et slag, som hyrede Okay. og halen mellem benene og hen til mig. Og der stopper det. Kæft, hvor vildt, mand. Nå, spændende bliver det. Ønsker du også, at jeg renser ude i stallene i dag? Ja. Mest fordi, at den ene hest, han er jo en følsom hest, men der er et eller andet en gang imellem, så vil han ikke stå inde i boksen alene. Og normalt så plejer jeg ikke at have nogen problemer, når jeg bare lukker ham ind. Og jeg havde også den ene dag med den store hest, som ellers er normalt ligeglad. Han blev også ved med at gå rundt ind i boksen og proste og ville ikke stå stille. Har der været sygdom derinde i den boks, du tænker på? Er nogle heste, der er syge? Nej, det var den anden stald. Ja, men Alivitum har jo stået Alivitum har stået ja, og den måtte vi af med på grund af tarmslyng. Alright. Er det kun de stalle hernede af, eller er det også? Nej, der er 2 stalde. Der er 2, vi gennemgår, så det er huset og de 2 stalle. Ja. Jeg glæder mig. Jeg kan fortælle jer, at her stod der en ung tjener inde, fordi at hun stod og ventede i, hvad der er deres stod i dag. Jeg har fået lov til at filme indenfor. Og på den modsatte side i en stue var der, hvad nu det hedder, spisestue i gamle dage. Så her er vi i køkkenet, spisestuen. Altså ikke hvordan det ser ud i dag, men der var, og hun er sendt godt på vej. Og da det var, at jeg kom ind i jeres køkken, så fik jeg et gok oven i nøden, og min ben blev ligesom gelé, fordi jeg fik at vide, at jeg faktisk ikke måtte træde ind. Altså som i energien ønskede ikke, at jeg skulle hjælpe. Og Jane, du mærkede også i morges, da du stod op, at der skete noget med dig, gjorde du ikke? Jo, altså mine ben er jo tit tunge, og tit meget smertefyldt. Men jeg har aldrig kunne fornemme, hvad det var, der gjorde det. Men det burde faktisk forsvinde efter i dag, tænker jeg, Jane. Altså, de har jo så meget bedre energi nu, hvor vi er færdige med at rense indenfor, ikke? Ja. Har du lyst til at fortælle, hvad der har gjort mest indtryk på dig? Fordi nu har vi været i gang i 2 timer, og der har været rigtig meget trafik. Jeg tænker, ham der gør indtryk på mig, der har været hofnaren, ikke? Ovenpå. Ja, men ham er jeg jo så vant til. Han er jo et muntert indslag i dagligdagen. Og vi har så også ham, der står op, som jeg bliver ved med at kalde for dyrlægen. Ja. Han er jo tit og ofte lige bag ved mig. Ja. Det er faktisk mærkeligt, at han ikke har blå mærker, fordi det er tit, at han har været ved at få sig et par på ørerne. Ikke, men fordi at han er så tæt på. Det, der nok gjorde mest indtryk på mig i dag, det er den dreng, jeg har mærket, som jeg ikke vidste var en dreng, men jeg mærkede, der var noget frustrerende, noget, der gjorde ondt med min hund. Og
Og det viser sig faktisk, at det er en dreng, der for nyligt, inden for de sidste 5 år, har begået selvmord, som jeg kendte. Og han er så, jeg har kendt ham i live. Ja. Og har så tænkt rigtig, rigtig meget på ham. Og fornemmet ham, uden egentlig at vide hvorfor. Ja, du har bare ikke koblet det, fordi han var her? Jeg har ikke koblet det, nej. Fordi at egentlig så troede jeg tænkte på det, fordi at jeg kunne forestille mig, hvor ondt hans forældre, som jeg også kender, havde det. Ja. Med den uvisse skæbne, han egentlig tog. Sit liv. Ja. Ja, så det var rart, at han er kommet videre. Og han er sendt afsted. Ja, vi lavede først koblingen, ikke? Fordi at vi begge to ser en hængning, og jeg beskriver personligheden på ham. Så koblede du, hold kæft, det skulle da ham. Ja. Og nu ved jeg så også, at nu han har ondt i sjælen. Ja, og nu fornemmer jeg også, at hans forældre ligesom kan magte at komme videre. Det glæder mig. Ja, det er jeg også glad for. Det var ret sindssygt. Jeg går lige ovenpå og forklare. Nu er jeg gået op ovenpå, og her var der rigtig, rigtig meget trafik. Og på den her væg her, der mærkede jeg igen, da jeg kom op fra trappen, at jeg fik et slag i nakken, og jeg fik meget, meget tunge ben. Over på den modsatte væg her, ved det her kattekrasse halløj, var der en gammel hofnar, som Jane, der bor her, også godt havde fornemmelsen af. Og han har været så underholdende, at jeg grinte af ham, fordi at han var også provokerende, når jeg sagde til ham, hvad laver du her? Så siger han, hvad laver du her? Eller så sagde, nu vil jeg gerne have, at vi sender dig videre. Så gjorde han sådan, Altså, det var fuldstændig sindssygt. Men han var underholdende, og han har også fået lov til at blive her af Jane, fordi han gerne vil hende det godt. Men det, som skræmte mig, det var, at det, der foregår på den her væg, og familien fortæller også, at de ikke har lyst til at opholde sig der ved det bord, der oplevede jeg bare mørke. Og når jeg så spørger ind til, hvad mørke, så havde mørket ikke nogen stemme. Jeg oplever, at mørket bare var en stor masse med lange fangearme, som prøvede at få sådan nogle slanger, sorte slanger, ned i halsen på mig for at overtage mig. Og jeg mærker den her energi fra mørket omkring, at med ondt skal ondt fordrives. Og der ved jeg inde i mig selv, at det passer ikke. Fordi med kærlighed skal ondt fordrives. Men jeg blev også nervøs over, at det onde prøver at tale til det onde i mig, hvilket ikke kom til at ske. Så jeg bad moren og datteren om at hjælpe med at få det mørke væk, og jeg forestillede mig, at jeg samlede det som en kugle og sendte det afsted op i et sort hul, langt væk herfra, hvor det ikke kan skade nogen. Andre mennesker er meget bedre energi, jeg kan meget bedre trække vejret nu, og jeg synes, det er meget interessant at opleve mere og mere omkring det her mørke, som mange også jo taler om med at lade lyset lyse, og når det mørke bliver mørkere, eller når lyset bliver lyse, bliver mørket mørkere. Nu begynder jeg at forstå, at der eksisterer en mørke, som ikke bare handler om mennesker eller afdøde, men det er en energi. Farver ny verden. Nu vil jeg gå ud i stallene, før jeg er færdig. Så har vi taget stallene, og den eneste boks ud af de... Hvor mange boks er det, Sasha, I har? 23. Så pegede jeg tilfældigvis på den boks, hvor der netop havde været tarmslyng, hvor der var dårlig energi. Og så pegede jeg på din boks, og det gik over med det samme, der var din her står, hvor der var skide god energi. Det er fordi, der er god energi. Ladet op. Ja. Men hvad tænker du, hvordan har det været i dag? Det har været fantastisk. På den måde, at jeg jo selv føler og ved, at der er noget. Ja. Men mange gange, når man går med det selv og ikke er dygtig nok til det, så tror man jo, at man er ved at blive sindssyg. Røget oven i hovedet, for at sige det som det er, eller skizofren. Jeg har en veninde, der er skizofren, og en gang så tænker jeg, skal jeg vide, hun er det? Kan jeg jo tage dig i hånden, og så kan vi blive indlagt sammen, eller et eller andet. Ja, tage med en tur på ordet. Okay. Så det var rart, at de, der har set det samme, fornemme det samme. Hun havde selvfølgelig mange flere, fordi jeg ikke er dygtig nok til det, og jeg er heller ikke vildt interesseret. Men det var dejligt at få renset drengen ud, der han skulle fortjent. Nå, ham der. Ja, du kendte. Ja. Det var helt vildt. Det var vildt. Ja, men det var vildt. Ja, det var rørende. Ja, meget. Vi aftalte, at jeg kommer tilbage til en sequel 2 på et tidspunkt. Og sikker på, at alt er væk.